Og her har vi West End Watch Company, som er et schweizisk firma fra 1854. Og denne her model, det er en af de klassiske modeller. Og man kan sige, at det er det gode ved de her West End Watch Company, at sådan et ur her med et ETA-værk koster kun ca. 4500 kroner. Og har et forstørrelsesglas over datoen, og man kan se selve dagen. Og det er i hvert fald et godt alternativ, hvis man ikke skal give 100.000 for et Rolex-ur eksempelvis. West End Watch Company har lavet de her ure i 25 år, og de laver også en masse, som overhovedet ikke ligner Rolex. Men det gode ved West End Watch Company er, at de sørger for, at der er reservedele til deres ure i over 30 år. Og det er kun top brands, der normalt gør det, så som Rolex og Omega. Men West End Watch Company gør det samme. Og der er altså mange, som har sendt deres, der, som har arvet West End Watch Company ure, for deres far eller mor har fået det serviceret ved West End Watch Company, og de får det til at ligne helt nyt, fordi det er kun et spørgsmål om politik fra firmaets side, om man vil sørge for at restaurere det, eller give det ordentlig service, eller man bare vil sige, at nu er det udgået, og så vil man ikke gøre mere ved det. Det var det.